Mine damer og herrer, vi er faktisk i al underkopperhed i gang med at skyde en lille musikvideo. Har I lyst til at være med i den? Jeg kunne ikke høre, har I lyst til at være med i den? Lige så snart I fanger det, så synger I bare med. Er du klar, Thomas? Looking